Den kan godt betale. Ja, det tror jeg. Så går du bare derovre. Erik, vil du prøve at fortælle om, hvordan det var at prøve at trykke din egen trøje? Jamen, det er jo en debut, så det gik meget godt, synes jeg. Det var meget sjovt at prøve at selv også trykke den, så ja, jeg fik lidt instruktioner, men det gik meget godt, så det var sjovt. Hvad betyder det for dig og ja, de andre spillere at komme ud og møde fansene med dermed? Jamen, det betyder først og fremmest, at man kommer ned og møder den på deres hjemmebane også. Ulveshoppen, det er jo der, hvor man kan købe ja, vores trøjer, og så er det meget sjovt at være en del af det, og ligesom selv få lov til at stå dernede og sælge nogle ting. Så jeg håber lidt, at der er nogle folk, der vil komme forbi og købe en Svitjenko-trøje. Tror du, at det har sat et ekstra gang i salget af dit rygnummer? Ja, det, jeg krydser da fingre for, at nu hvor jeg er hernede, at man lige kan få lov til at sælge lidt flere med nummer 18 på ryggen, men ellers så er det også bare sjovt at være hernede. 1, 2, 3. Så løser du den op. Det her, det er ikke helt lukket. Det er faktisk ret stort at trykke sin egen trøje. Sådan. Så er den bare klar. Sådan. Jo. Det gik da meget godt.